hedder Charlotte Thorup, og jeg er keramiker. Altså lige nu, men så kryber det lidt. Lige nu står jeg og tænker, at jeg skal lave en. Det er den, jeg faktisk laver, men den skal være højere, og så tænker jeg, at de her skal på til sidst. Ja. Så det der, og så det næste, det er jo så det der, fordi jeg laver det sådan, så kan jeg jo ligesom... Jeg hedder Iben Birk Bæk, og jeg er tekstildesigner og kunstner. Det var fordi, jeg godt kunne lide duften af det vand. Har du også lavet noget med hende? Ja. Sissel. Mit navn er Johanne Janke, og jeg arbejder med glas og keramik. Jeg hedder Jakob Jørgensen. Jeg er uddannet møbeldesigner i 2008. Jeg arbejder med skulptur og møbel, og jeg er interesseret i at skabe form. Juzu Kaori です。七宝と金属を使ったジュエリー、オブジェを作っています。Jeg hedder Line Depping, jeg er uddannet møbeldesigner, og jeg arbejder med form, både i objekter og i funktionel design. Jeg hedder Michael Gertsen, og jeg er keramiker. Jeg hedder Per Sundtum. Jeg er guldsmed. Mit navn er Rick Gerner. Jeg arbejder med glas og keramik.